forklare, hvordan det økonomiske kredsløb hænger sammen med vores problemstilling. Staten har valgt at fyre 54 lærere på Selantia, og det kommer til at påvirke husholdningerne, fordi de lærere, der så bliver fyret, de har muligvis svært ved så at finansiere deres brug derhjemme. Og det vil så påvirke virksomhederne, fordi virksomhederne så kan få svært ved at importere og eksportere til og fra udlandet. Og husholdningerne, de påvirkes af udlandet ved, at de måske får svært ved at få råd til udlandsrejser. Staten har valgt at spare 54 lærere væk, og det viser, at på årsbasis så sparer den offentlige sektor 22,6 millioner på området. Og det er rigtig mange penge at spare, men når nu de lærere bliver arbejdsløse, så skal de også have kontanthjælp eller anden økonomisk støtte fra staten, så det kommer også til at koste penge for staten. Så spørgsmålet er, hvor meget de kommer til at spare. Og i husholdningerne, det er der, hvor lærerne er, de kan ikke bidrage til virksomhederne. Og når virksomhederne de ikke kan få bidrag fra husholdningerne, så kan de ikke sælge deres produkter, fordi de bruger husholdningerne til at markedsføre deres produkter. Så der skal også være en fil herfra fra virksomhederne til husholdningerne, fordi de påvirker hinanden.